den senere tid er der sket meget nyt og positivt i dansk beatmusik. Mozart, det er jo ikke helt forkert at betegne Beefeater som den førende danske psychedelic-gruppe. Hvad er psychedelic? Det er i første række en helt fri form for musik. Meningen med den er at søge nye veje inden for beatmusikken. Det er, kan gøres på mange måder, og talrige grupper benytter underlige effekter, såsom lys og også lydeffekter. Hvilken funktion har lysmanden i forhold til musikken? Lysmanden bør optræde som det afsluttende medlem i gruppen. Det er ham, der skal formidle kontakten mellem publikum og orkestret via lyset. Når man tænker på publikum, kræver det så nogle specielle forudsætninger for at få det fulde udbytte af jeres musik? Nej, meningen med musikken er, altså meningen med, at vi bringer lysbilleder med i musikken, er at få folk til at føle sig, ligesom det gør for eksempel i en hashrus eller sådan noget, bare ved hjælp af billederne. De associationer, de må få ved at se billederne og musikken sammen. Det store skel mellem psychedelic musik og almindelig traditionel beatmusik. Er mærkende også det skel publikum? Ja, det er absolut et helt bestemt publikum, der søger til psychedelic-musikken. Det er som regel dem, der er blevet trætte af det kliché-agtige pop og samlebåndsagtige musik, der bliver lavet, og søger efter noget nyt og frit. Og det mener de altså at finde i psychedelic-grupperne fra Amerika, Vestkyst, miljøet og England, Pink Floyd og alle de der.